Når vi snakker om grøn energi, så er det jo mange ting, man snakker om, at man forstår ved grøn energi hele tiden. Og det mest grønne energi, man kunne tænke sig, det er, når man ligesom flyver hen over en regnskov. Det er måske essensen af det, vi betragter som grøn energi, når planterne vokser ved fuldt tryk. Og de fungerer jo som vores lunge, som den største produktivitet, man kan tænke sig overhovedet, når man kommer ind i en regnskov, og det er varmt og fugtigt, og der sker noget hele tiden. Men vi arbejder jo så også med, hvordan man kan udnytte den viden om produktivitet i planter til at skabe mere energivenlige miljøer, mere energivenlig produktion i planter og i væksthuse i Danmark. Så det, jeg vil snakke om i dag, det er, hvordan kan vi bruge vores forskning i mere grundlæggende plantfysiologi til at hjælpe erhvervene med at blive mere miljøvenlige. Og det vil jeg klare på tre måder. Først vil jeg snakke lidt om fotosyntese, det her mystiske grønne, som fungerer hele tiden og som er vores brændstof. Så vil jeg snakke lidt om stress på en plante. Hvorfor det? Jamen, når man dyrker planter i et væksthus, så er det ikke helt naturligt. Så en gang imellem, så bliver planterne lidt stressede, og så skal de altså kan vi gøre noget ved det. Det kan vi måle. Det kan jeg prøve at vise nogle eksempler på. I sidste ende, så vil jeg sige, hvordan kan I egentlig bruge det her til at spare energi ud i gardnerierne? Vi har jo en masse gardnerier i Danmark, som dyrker mest potteplanter. Der er næsten 5 millioner kvadratmeter væksthus i Danmark. Og langt det meste bliver eksporteret til hele verden, altså alt fra Madrid til Helsinki. Der ryger også noget til Japan og noget til USA engang imellem. Så det er et stort eksporterhverv. Så derfor er det måske ret vigtigt, at man også bruger nogle ressourcer på at sikre sig, at de har en god forhold. Men altså fotosyntesen, det er jo sådan set den, der skaber det meste liv. Det her er så et billede fra en silende våd dag i en regnskov, hvor det regnede 200 mm på et døgn. Men fotosyntesen er altså også produktivitet, når man kommer ind i et væksthus, hvor man faktisk kan styre klimaet, sådan så at man får den bedst mulige fotosyntese og den bedst mulige vækst ud af planterne, når man dyrker dem. Så det er de to ting, som vi danser rundt omkring og forsøger at optimere. Hvad er så lige det der med fotosyntese? Ja, den mest simple måde at sige det på, det er, at planternes klorofyl udnytter solenergien eller lysenergien for at optage CO2 og vanddamp eller vand, og i sidste ende, der danner det sukkerstoffer og ilt. Det er den mest simple måde at sige det på. Det lyder så måske næsten for simpelt til det at være rigtigt, men sådan er essensen af det. Det sukkerstof, som planterne så danner ved hjælp af fotosyntesen, det er det, der bliver brugt som brændstof for planten til at vokse med, til at vedligeholde sig med, til at danne sukkerstoffer, til at danne frugter og blomster. Så bogstaveligt talt kan man sige, at planterne er grundlag for alt liv på jorden. Hvis ikke vi havde planter til at lave og udnytte sollyset, jamen så ville vi ikke have nogen frugter og nogen planter, noget at spise. Så derfor betragter vi jo fotosyntesen som noget af det vigtigste. Og ved at måle fotosyntesen, så kan man få et faktisk godt indtryk af, hvor hurtigt planterne vokser. Så derfor har vi brugt fotosyntesen som en målestok for produktivitet, vækst i planter. Så essentielt, fotosyntesen skaber brændstof for alt liv. Nu snakker jeg lidt om stress også. Det her er jo så et eksempel fra Sydafrika i en halvørken, og de planter her, træaloeer, de er jo ultimativt stressede. Der er knastørt, solen brænder ned fra himlen, der er 35 grader, der er ikke noget næring i jorden. Og der kan man sige, det er jo ikke det bedste måde. Sådan vil man ikke dyrke planter derhjemme ude i sin have, fordi de vil nok dø meget hurtigt. Og gartnerne er heller ikke interesseret i at komme ud og stresse planterne så meget. Men det kan vi faktisk måle os frem til, hvordan planterne bliver stresset. Fordi når vi snakker om den her energi fra solen eller fra lys, det rammer planternes klorofyl, altså det grønne i planterne, så bliver det typisk enten til det, vi kalder fotokemi, altså de her sukkerstoffer, vi snakkede om før, som er en del af fotosyntesen. En hel del af det bliver til varme. Ligesom vi har en glødepære, der giver noget lys fra sig og giver en masse varme fra sig. Men planterne har så en lille bypass, en lille nødbremse, den kan gå ud af. Når de bliver mere og mere stresset, så afgiver de en ganske smule, lille smule svagt rødt lys, som vi kalder fluorescens. Og det, i takt med, at de bliver stresset, jamen så justerer den, så bliver der altså nødt til at sende mere ud som svagt rødt lys. Vi kan ikke se det med øjnene, men vi kan måle det. Så det er en meget smart løsning, at i stedet for at planten bliver brændt af for meget sol eller for meget varme, så har den altså mulighed for at slippe af med noget af energien som varme eller som fluorescens. Det kan vi faktisk måle. Her er et eksempel på nogle stuebirk, som vi tog, eller en af mine kollegaer fra Landbohøjskolen, tog og lagde ud i frostvejr. Vi målte
fluorescensen på hele bladet. Normalt måler man på et lille, lille punkt, men her har jeg så bare vist den, hvordan hele fluorescensen ville se ud på et blad. Jo rødere, jo mere effektiv. Jo mere blåt, jo mere død. Ikke helt død, men sådan en helt mørkeblå, så er den død. Når vi så lader en stuebirk ud i sneen her, efter 10 minutter, så begynder den at blive ret så blå i det. Og der er altså ikke meget liv andet i stænglerne i hernede bladnerverne. Og efter 20 minutter, så er den så godt som død. Der er lidt liv stadig, jeg ved. Hvis man tager det og gør det lidt langsommere og ikke helt så koldt, så bliver den måske bare død i kanterne, og så midt i vokser planten sådan set lidt videre. Det er jo sådan en god hint til en selv derhjemme, når hvis man kører planter om vinteren. Man lader ved med at købe dem på bensinstationen, og lader med at tage dem ud i frostvejr. Altså bare 10 minutter i frostvejr, det er nok til, at stuebirken i hvert fald ikke har det særlig godt bagefter. Og hvis man gør det til en orkidé, så behøver man ikke vente i 10 minutter. Så det er en fin teknik, man kan arbejde med. Altså vi kan både måle fotosyntesen, vi kan måle stressen. Nu kommer planter jo altså fra stort set alle mulige steder i verden. Og de kan være vidt forskellige tilpasset. I Danmark der dyrker man 400 forskellige plantearter i væksthusene. Og de er stort set vidt forskellige alle sammen. Man kan jo tænke sig, at man har en plante, der står nede fra bunden af regnskoven her, hvor det er mørkt, varmt, fugtigt hele tiden. Og så kan man tænke sig helt op i toppen af regnskoven. Jamen, der er det lyst. Det kan også godt være tørt. Der er ikke ret meget næring. De to planter skal jo dyrkes vidt forskellige. Så vi skal virkelig ind og have en idé om, hvordan dyrker man planten, hvad er dens oprindelige dyrkningsforhold, og så får vi en forståelse for, hvordan kan vi egentlig dyrke dem i et væksthus bagefter. Vi har omkring 5 millioner kvadratmeter væksthus i Danmark, hvor man dyrker stort set året rundt. Og så kan man sige, at det er måske lidt fjollet, at man dyrker planter i væksthus, men der er altså et stort marked. Som sagt har vi eksport af planter fra hele verden stort set. Og hvis vi har planter, forårsplanter i januar måned, så bliver man nødt til at købe dem og producere dem nu. Ellers har vi ikke nogen planter klar. Men det giver et problem, fordi om vinteren er det jo forholdsvis mørkt, og som jeg var inde på i begyndelsen, så arbejder planterne jo bedst under lys, og jo mere lys, jo mere vokser de. Og det giver så lidt problemer, når man skal lave det. Så kan man lave kunstlys, men det giver ikke ret meget lys. Så sammen med Landbohøjskolen har vi udviklet et projekt, som vi kalder IntelliGrow, hvor vi egentlig udnytter den viden, vi har om planters reaktion til at lave et bedre klima. En af de ting, vi typisk så for eksempel, det er om vinteren, når det er mørkt, så reagerer planterne ikke ret meget på, at det bliver lidt varmere. Om det er 18 grader eller 25 grader, det betyder ikke særlig meget. Så hvorfor ikke lade temperaturen glide ned, uden at varme op, til en anden lavere temperatur for at spare om vinteren, når der ikke er noget lys. Så det er den første søjle, kan vi kalde det i IntelliGrow, at når der ikke er noget lys, så lader temperaturen gå ned for at spare med energi. Og det koster ikke nødvendigvis noget, fordi planterne har ikke nogen fotosyntese alligevel ved højere temperatur. Det afhænger selvfølgelig af, hvilke plantearter vi snakker om. Fordi nogle af de meget tropiske plantearter, de kan ikke tåle alt for lave temperaturer. Lave temperaturer, det er 18 grader måske. Hvorimod, alle de planter, der kommer fra vores område her på tempereret, de er jo vant til, at temperaturen kører op og ned i løbet af et døgn. Så de kan godt tilpasse og klare meget lavere temperaturer. Det andet ben i IntelliGrow, det er så, at når vi bruger kultivilte CO2. Gartnerne, de bruger kultivilte for at øge produktiviteten i planterne. Det har man altid gjort. Men når vi så både kigger lidt på en kurve her, hvor vi kigger på bladtemperaturen, altså blandt pladernes overflade er, og på fotosyntesen. Når man giver den normal CO2, i vore dage er det omkring 385 ppm parts per million af CO2. Da jeg startede med forskningen, der var der 350, så vi kan virkelig se effekten af global change her. Der kan man ikke rigtig sige, at der er et højdepunkt, hvor de vokser mest bedst her omkring et par 20 grader. Men så giver dem høj CO2, tre gange den normale CO2, så kan vi jo se, at kurven ændrer sig fuldstændig, og den har lige pludselig optimum op ved 30 grader. Så bare det at give mere CO2, ja ved normaltemperaturen, fint, så får vi en tilvækst på en 30%, men hvis temperaturen bliver højere, så får vi en meget højere effekt af det. Og det sker jo netop faktisk, når vi har en høj temperatur, fordi vi har sollys. Så det andet søjle i IntelliGrow, det er, at når det solen skinner, så giver vi dem noget mere CO2. Temperaturen inde i væksthuset stiger gevaldigt, uden at det egentlig påvirker planterne negativt, og vi får meget højere produktivitet. Så det er ligesom gynger og karuseller, vi snakker om. Altså, vi kan godt risikere at tabe en lille smule på karusellen ved at lade med at varme op om vinteren,
men vi vinder det så meget mere ind på karusellen, på gyngen bagefter, når planterne har fart på. Så det koncept ser ud til at virke fint. Som sagt, det svinger utrolig meget mellem plantearter. Nogle plantearter, som den her, den kunne altså ikke lige mere end 16 grader, og det varede meget lang tid, inden man kunne se det. Så det har været en af diskussionerne med gardneren, hvordan kan vi få det her til at virke i praksis, fordi det ser jo vældig godt ud, og det her det er generelt for de fleste plantearter. Så hvis vi springer tilbage i gamle dage, når man lavede en traditionel klimakontrol, så kørte man meget konstant klima. Altså konstant klima som muligt. Det skulle helst være 22 grader, 24 grader døgnet rundt. Sådan så man for eksempel åbnede vinduerne i væksthusene for at køle dem af, hvis de mente, der var brug for det. Problemet er bare, at det resulterer i planter, som man næsten kunne kalde lidt kuvøseagtige. Så når vi så får dem hjem bagefter, så kan det godt være, at de klapper sammen, fordi de kan ikke klare det hjemme hos os, når de kommer ud af kuvøsen på en gang. De er sådan ikke blevet tilpasset. Med IntelliGrow, jamen der gør vi det modsatte. Vi skaber et hele tiden variabelt klima, og oven i købet, så bruger vi så meget gratis solenergi, som vi overhovedet kan. Så i stedet for at have et fint, fast klima, så får vi et klima, som kører op og ned, som solen skinner bogstaveligt talt. Betyder det sådan noget? Ja, altså her er et eksempel på nogle roser, som vi har kørt et forsøg med. Den fyr herovre, den er dyrket ved det, vi kalder standardklima, sådan som gartneren ville have gjort det. Og alle planterne ser jo sådan set pæne og nydelige ud. Det er nogen, man godt kunne finde på at købe, uden større problemer. Og når man spørger en gartner, hvad for en vil købe, sådan, ja, det er ligegyldigt. Indtil man fortæller ham, fint, den her fyr er produceret med 40% mindre energi. Og det har ikke kostet en rød reje at gøre det. Fordi det er et spørgsmål om at justere på din klimacomputer. Alting styres jo automatisk i væksthus. Så her kan man uden som helst udgifter reducere sit energiforbrug på med 40%. Alle de andre er altså nogle forskellige andre måder at styre klimaet på, som alle sammen giver en energibesparelse. Men hvorfor ikke tage den fuldt ud og så gå den største energibesparelse? Det har gartneren så småt taget op, og danske gartnerier har siden 96 sparet omkring 35-36% på deres energiforbrug. Og en af grundene til det, det er, at de har brugt sådan noget viden om den her dynamiske klimastyring så meget som muligt. Men nu snakkede jeg om, at vi styrede vejret så efter solen så meget som muligt. Men en anden faktor, som vi så begyndte at kigge på her på det sidste, det er, hvordan kan vi styre det her gule lys, som man bruger i gartnerierne, sådan så at man sparer nogle energi, nogle penge på det også. Når man kører rundt i landskabet om aftenen, så kan man jo se nogle gule søjler for gartnerierne. Og masser af lyset forsvinder ud, hvor jeg ikke brugte planterne direkte. Og det koster en masse penge, både at hænge op, men også at have tændt for det. Men i Danmark har vi det sådan, at elprisen den varierer i løbet af en dag. Altså om morgenen, når vi står op og skal til at lave kaffe, så ryger prisen op, så energiforbruget stiger. Når vi kommer hjem, skal vaske op og tænde for vaskemaskinen, hvad vi nu gør selv ind på aftenen og slår os ned foran fjernsynet, så går prisen også op. I løbet af dagen der kan den godt flade lidt ud, men når industrierne så går i omdrejninger, så koster det også penge. Men efter kl. 9 eller kl. 10, så falder det til næsten ingenting. Det kan faktisk være gratis at få energi om natten. Så en af de ting, vi så kiggede på, det er, jamen, vi ved jo også godt, at fotosyntesen den varierer hele tiden. Jamen, hvorfor så ikke prøve at kombinere de her ting? Hvis vi har en viden om elprisen, vi har en viden om vejrudsigten, den er jo altid dårligere, end vi tror, men den fortæller os lidt, hvor meget solen skulle skinne. Og så har vi en viden om, hvordan planternes fotosyntese reagerer. Så sammen med Syddansk Universitet, har vi prøvet at lave en model, som kan styre sådan nogle væksthuse, sådan så man faktisk får det mest mulige fotosyntese ud af det lys, man sætter på dem, for den billigst mulige penge. Grunden til den her elpris svinger meget, det er også, fordi vi har jo meget grøn energi fra vindmøller. Og når det blæser passende, så har vi masser af energi fra dem. Men hvis det så begynder at blæse meget, så går de i stå. Og så går energiprisen gevaldigt meget op. Så derfor kan man jo hele tiden prøve at lave en prognose for en vurdering for, hvad er det, der fungerer bedst muligt for mig. Det har vi så testet på flere forskellige plantearter. Og det ser ud som, vi kan måske spare en 15-30% energi af elenergien. Så der er altså noget at hente. Og det her koster heller ikke nødvendigvis penge. Fordi det er igen et spørgsmål om en stum software, som skal sættes på klimacomputeren, som så kan fortælle gartneren, hvordan skal jeg gøre, eller måske endda styre det automatisk. Så det er penge i lommen. Men vi slutter sådan set ikke der. Det vi har så prøvet at koble sammen,
til det der Dynalyze-system, det giver så også mulighed for, at gardnerne kan tage deres egen data og lægge ind og teste, hvordan skal jeg gøre til mine planter, fordi den, vi har arbejdet med i første runde, det er nogle få plantearter, og som sagt var der 400 plantearter, man dyrkede i Danmark, som kan have vidt forskellige krav til at vokse under med kunstlys. Så her bruger vi virkelig en IT til at kombinere IntelliGrow, fotosyntesemodeller, elpriser og vejrudsigter for at komme ind i den næste generation af IT-styring i gartnerierne. Men det, der er på vej frem i markedet lige nu, det er de der lysdioder, LED'er. Og de har jo næsten alle mulige farver, som man kan tænke sig at kunne bruges. Problemet er bare, at de fleste af dem er meget ensfarvet i én farve med meget snævert spektrum. Og planter, når de vokser ude i naturen, så vokser de jo altså naturligt lys, som er det fulde spektrum. Så lige nu ved vi ikke helt, hvordan vi skal skrue lys sammen, som rigtig passer. Specielt ikke, hvis de ikke har så meget naturligt lys. Og den billigste lyskilde, man kan få, det er faktisk den røde. Men den giver store problemer med mange planter, og det kan de ikke vokse under. De vokser dårligt ud eller ser underligt ud. Så lige nu er vi gået i gang med at kigge på, hvordan kan vi kombinere forskellige LED'er til at skabe, skal vi sige, næste generation til lys, hvor vi faktisk kan lave det rigtig dynamisk. De der gule lamper, den kan man jo kun tænde og slukke, så der er sådan on-off. Hvorimod dioderne kan man jo faktisk dynamisk justere hele tiden, som man har lyst til, så lysniveauet kan virkelig blive langsomt op og ned. Og det kan måske være en fordel, fordi det er faktisk det, som jo sker ude i naturen, at lyset langsomt skifter hele tiden. Så det er den næste generation af ting, der skal ind i erhvervet. Der har vi så bare ude i problemet med lamp. Lamperne koster en djævelsk masse penge, selvom de er betydeligt mere energibesparende end de normale lamper. Så her kan vi altså ikke opnå noget gratis. Vi har hentet de billige, de nemme æbler fra træerne. Nu skal vi i gang med at investere for at komme videre med det. Så derfor bruger vi en del tid nu på at kigge på, hvordan man reagerer med LED, hvordan man styrer med LED, sådan så erhvervet ikke skal ud og investere i et eller andet forkert, før man går i gang med det. Så hvis jeg lige prøver at sammenfatte med det her, så med hensyn til grøn energi, planteproduktion, jamen vi kan se, at jo mere vi forsker i det mere grundlæggende planternes reaktioner, jo mere kan vi skabe en anvendelse af det, og dermed spare energi, både varme og el. Og det er alt sammen til fordel for et erhverv, som eksporterer meget, men det er selvfølgelig også til fordel for et samfund og et miljø i Danmark.